Hej alle sammen og velkommen til endnu en video her på Paluk & Mommes ekstra kanal. Vi står simpelthen lige nu i Skopje, som er hovedstaden i Nordmakedonien, og vi er tjekket ind på det. Faktisk er det det bedste hotel i hele Skopje, men til gengæld så Paluk han skulle selvfølgelig lige løbe et ærne, inden vi kan komme over og se hotellet, og det er et ærne, der er lige herovre i baggrunden. Altså ja, mamme, og inden det her, så har vi faktisk lige hver især fået en durum, og jeg har faktisk fået to. Jeg var simpelthen så sulten ved dig, men en durum, 15 kroner, det er jo så billigt, mamme. Det er virkelig, virkelig billigt, og noget andet der også er billigt. Ej, mamme, jeg skal derover, mamme, tag kameraet, jeg skal derover. Mamme, hvilken isbutik skal vi tage? Det er jo is, vi simpelthen skal over her. De er så gode, og så er de sindssygt billige. Mamme, hvilken skal vi tage? Det kommer an på, hvad prisen er. En kugle hernede, den koster 4 kroner, venner. 4 danske kroner. Kan jeg have Bueno? Det er også nogle sindssyge smag, der er hernede. Bueno. Så er der Nutella derinde. Der er Nutella. Oreo herovre. And banana. Men til gengæld den vildeste af alle, der er en Red Bull is. Der er også en Facebook is. En Facebook og en Snapchat is. Ej, dem bliver vi nødt til at prøve en af. Og så er der selvfølgelig også børneis. Åh, ja. Vi skal prøve en Facebook eller en Snapchat is. Det bliver vi skal nødt til. Skal vi det, ja. Jamen, så tager vi Facebook. Wow, altså det her, det er jo vildt, venner. Prøv at se lige om det. Skal betale 12 kroner for at få sådan en stor is der med 4 kugler. Det ser for sindssygt ud, det der. Tusind tak. Prøv at høre, hvad han sagde. Hvad? Han sagde velbekomme. Nej, det hørte jeg slet ikke. Han sagde velbekomme. Velbekomme. Det er da helt chokeret. Men står vi og venter på et eller andet, eller? Rikkepenge. Ja, eller byttepenge. Nej, byttepenge hedder det. Er det ikke Facebook, du smager på lige der? Thank you very much. Thank you. Det er ikke blåbær. Er det ikke også et eller andet klumper i eller sådan noget? Den smager bare af beskeder og nyheder og posts. Nej, det er godt. Og tags. Og notifikationer. Ja, det smager den så overhovedet ikke særlig meget af, når man hedder Kasper Momme. Det er rigtigt, og heller ikke beskeder. Momme, du har mange venner, min ven. Momme, den drypper op på den anden side. Af chokoladen. Det hele det drypper, Momme. Ej, prøv at se, så starter han, og han har lige fået en stor fed durum, en durum, en shawarma. Det er sådan en virkelig fake banan. Ej, det elsker jeg sådan noget. Må jeg prøve at smage det, Momme? Ja, det må du gøre. Banan, det er en af mine yndlingsis. Hvorfor er den sur i det? Jamen det er også det. Og hvorfor skal du spise så hurtigt? Ja, roligt. Der er brandvarmt hernede, B. Men hvorfor skal jeg slikke om? Ja, men folk er heller ikke kommet ind på den her video for at se dig stå og spise en is. Skal vi ikke op til, hvad videoen egentlig handler om? Oh, så lad gå, venner. Stop lige en halv, venner. Hold nu kælderen lukket. Prøv at se deroppe, mamme. Prøv at se. Solen, the sun is shining out there. Altså, wow, siger jeg bare. Nu kommer vi hen over broen her, mamme. Og der er forholdsvis mange mennesker her om aftenen også. Der er kun en time til, at klokken den er 20. Og når klokken den jo runder det 20, så er der simpelthen udgangsforbud her i Nordmakedonien. Jeg skal også lige hurtigt have vejret. Fordi at gå og snakke med sådan en vundmænd på, og der er huller i jorden og sådan noget, jeg skal passe på. Ja, Jeg vil så lige komme med et lille fun fact imens. Fordi jeg tror, at den her by her, Skopje, det er en af de byer i verden, hvor der er allerflest statuer. Uanset hvor man kigger hen, så er der statuer. Der er en derovre, der er også en der. Der er fyldt med dem herovre. Der er virkelig vanvittigt mange statuer. Altså, det er helt sindssygt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Åh, der er endnu en statue. Igen, overvej lige det her, venner. Jeg tror simpelthen, det her det har faktisk været en af de bedste dage, som jeg har haft de sidste 2 uger, mens mamma og vi har været afsted på den her tur. Vejret har jeg spillet fuldstændig, og så er der bare skønt her i Skopje. Det er første dag, hvor vi er ude og explore Skopje. Og overvej lige en gang det her. Jeg kan godt lide det der med, at centrum, det er om nogen bare centreret her. Det er kun lige inden for et lille område. Og når man kommer ud, så kommer man ud til forstaden derude, hvor der ikke sker så meget. Men altså herinde og med vandet og dejligt område hernede ved havnen. Ja, den å, der løber igennem her. Og der er altid sindssygt meget strøm i den. Det er helt vanvittigt. Det er så sindssygt. Vi så en tidligere dag, han kom i en badering. Det er åbenbart noget med, at nogle gange så kan tage din badering ned igennem hele floden her. Det er vist ikke lovligt. Det er vist også en røverhistorie. Det er ikke lovligt, men han gjorde det. Det er fuldstændig sindssygt. Men jeg sagde det ikke en røverhistorie. Hvorfor er det en røverhistorie? Der har der ikke været nogen i en badering. Så du ham ikke? Nej. Jeg så ham, mamme. Ja, det er godt med dig. Han ligger nede på bunden nu, det kan man godt love dig for. Prøv at se ham, venner. Prøv at se ham. Må vi være nu ham der er den italienske ridder, han hedder ham der fra Hercules. Præcis. Det var lige ham jeg tænkte på, så hans hest. Ferdinus eller sådan noget. De er derinde på midten. Og det herinde, det er simpelthen centrum. Altså det der inde, hvor det hele det foregår selv. Det er plads søn. Men der foregår ikke noget inde på plads søn, fordi der sker ikke så meget lige her i Skopje. Vi har i hvert fald ikke lige nu i hvert fald med restriktionerne. Nej, jeg fik faktisk taget et sindssygt mavebillede hernede i dag, og det gjorde momme også. Så hvis I ikke har set det nu, så gå lige ind og følg vores fælles Instagram, fordi det er altså lige blevet postet derinde. Jamen jeg ligger dernede i bar kasse, og alle folk de kigger på mig, fordi der kun er 20 grader. Altså, hvad står du og kigger på? Kan du ikke se det? Og den er lidt stor. Der går en mand derovre. Overvej lige, hvor stor den er i forhold til ham. Det er gange 100, har jeg lyst til at sige. Den er sindssygt stor, den hest. Er hvad? Den er 100 gange så stor som dig, den statue der. Ja, det passer sgu nok mig. Jeg er sådan en lille spirvip som mig på 80 kilo. 90. Så vejer du 100, hvis jeg vejer 90. Nej, det passer ikke. Nej, så passer det heller ikke min 90 kilo. Ej, hvad der ligger der? Det er sgu da vores hotel. Og vi bor på 6. etage, og vi fik simpelthen en gratis opgradering, på grund af, at vi sagde, at vi lavede YouTube. Eller vi sagde det ikke. Hun spurgte, hvad vi skulle lave her, sagde vi, at vi var YouTuber. Så sagde hun, okay, så kan I lige få et godt værelse med god altan med udsigt ud over pladsen her. Lige deroppe, hvor der er rullet for, og der er lys. I kan ikke se det, men der bor vi altså. Ej.
cool. Det der, det sker cirka, jamen igen, nu sker det allerede. Det sker hele tiden, men det er stadig lidt fedt. Prøv lige at se, hvad der ligger her. Det her, det er dagens sjove indslag, fordi det er simpelthen et casino. Og mamma og Øyvor i dag tidligere på vej ind på det, men mamma, hvad så? Det skal siges, det var Paluk, der gerne ville ind på casino, og så sagde okay, jamen så går jeg bare med. Og fordi jeg havde de her sådan jogging sportsbukser på, så måtte jeg ikke komme ind. Men hvem lige har sidst, fordi det var ligesom mig, der sparer nogle penge, så de kunne have fået mine penge, fordi man ville sikkert bare tabe. Ej, i hvert fald, vi kommer ind, og så beder hun om vores pas, og hun får den. Så kommer security så hen, og så visker hun noget ind i øret på hende. Og så siger hun lige efterfølgende, din ven derovre, han kan ikke komme ind, han har simpelthen joggingbukser på. Så begyndte jeg at grine, haha, ej nej, det kan han godt, det kan han godt, det der det er fine bukser. Nej, det kan han ikke. Nå, så siger jeg, okay, vi kommer tilbage senere, men jeg tror så kun det er mig, der skal en tur dernede i aften, for jeg skal lige ned og lige spille lidt, fordi min bedstefar, han kom altid på Casino Marriott, og det er simpelthen det casino derinde. Så han vil blive stolt, hvis jeg viser mig derinde. Jeg skal aldrig nogensinde tilbage dertil. De har fået en chance for at få mine penge. Jeg er ikke så dum to gange. Jeg spørger lige en sidste gang, Momme. Blev du afvist, eller hvad var det præcis, der skete? Hvad var det præcis, der skete? The sun is shining out there. Indgangen til hotellet. Momme, pas på, du ikke falder. Nej, hvad? 5 stjerner. Og hvis I har set vores vlog på vores main kanal, så har I allerede set nogle få øjeblikke fra hotellet her. Men nu vil jeg altså lige vise jer en lidt grundigere gennemgang. Så hvis I lige pludselig skulle komme hertil og mangler lidt inspiration til et lækkert hotel, så har I det altså her, venner. Det er også sådan, at inde på TripAdvisor, så er det det bedst vurderede hotel i hele Skopje. Og vi har det bedste hotel i hele Skopje. 500 kroner for en overnatning her. Det er jo vildt, og det er med morgenmad, Momme. Det er sindssygt. Men altså, det her, det er simpelthen entréen. Overvej lige faktisk, hvor fedt det er her i forhold til det Nordmakedonien. Man går ovenpå der. Hvad er det for noget at sige? Fordi det er Nordmakedonien. Ja, fordi det er Østeuropa også bare generelt. Der er der jo lidt. Men altså derinde der har vi restauranten og baren. Og normalt så er der altså også pool og gym her på hotellet. Men det er simpelthen lige pt. Lukket på grund af corona. Så det kan vi ikke engang vise. Lad os komme op på værelset. Det er så virkelig skidt, fordi normalt vil man filme, når man gjorde det her. Ikke bare filme sine fødder, mens man gjorde det. Du må lige op dit YouTube-game lidt faktisk, vil jeg sige. Kan du ikke gå normalt i det mindste? Hvad? Du går sådan en, der er skidt i bukserne. Hvordan ved du, at en, der er skidt i bukserne, han går sådan der? Det skal jeg altid skrive ned også. We are making YouTube. Hello. Hi, guys. Good and you, thank you. Prøv at se der, så vil jeg redde venner med hende. Det er en af drøjer skis. Ja, yeah, sikkert. Momme, du skal først ind, du skal først ind. Oh, jeg har helt glemt at filme ud. Tungeste dør i hele verden her. Yeah. Velkommen til. Nej. Og et sted, du allerede har været flere gange, Momme. Nej, jeg har været smækket i dig. Et sted, Paddock, han har været ude 27 gange. Som nej, det er ikke engang løgn. Momme, han har været derude 3 gange. Jeg tør ikke engang åbent der, fordi jeg ved, han ikke har brugt den der over hjørnet. Det gider jeg slet ikke snakke om lige nu. Men i hvert fald morgenkåber, venner. Som vi kender det. Hvad er det med de her vand her, Momme? Vand? Ja, okay, det var faktisk, det var smart det der. Der ja. Den må jeg have, den vil give mig. Ja, vi kalder det vand for nu, ja. Det var en god idé. Tidligere i dag, der fik vi leveret 12 af disse op på vores værelse. Det var faktisk hende ude på gangen, der gav os dem. Det var fordi, jeg spurgte, om vi måtte få noget ekstra vand. Og så kom de bare med sådan en hel 12-pack af dem her. Det er glasflasker. Faktisk meget smart miljøvenligt. Den her udsigt her, den bliver man eddermænd ikke træt af at overveje lige. Det her, det er altså for 500 kroner, venner. Vi var så heldige at få opgraderet værelset, men ja. Hvad et kamera ikke kan gøre derude. Man bliver altid lidt tilfreds, når man lige, når I laver YouTube, så må vi hellere give jer et godt værelse. Ja. Ja, tak. Så venner, køb et eller andet fake kamera, og så tag det med, hvis I nogensinde skal ud og rejse, fordi så skal I godt få nogle opgraderinger, mand. Det her, det er jo simpelthen vores værelse, 5-stjernet. Og der er ikke nogen af os, der skal i bad, fordi... Ej, det er underligt. Prøv lige at se der, mand. Så står man her med javertusen ramme. Du er den ikke fremme nu, B. Nej, jeg har bukser på lige nu. Badeværelset, det er simpelthen lige derinde. Man kan filme lige ud, det æder med underligt, mand. Det er sådan en kærestehotel, vi har fået. Vi mangler 2 gis. Det var faktisk også alt for den her video, så tusind tak, fordi I gang gør sig med. Det har været en fornøjelse, og vi håber bare, at hvis I nogensinde kommer her til Skopje, ja, så kan I da prøve det her hotel her. Vi synes i hvert fald, du er luksus. I kan også lade være. Men nu har det set, hvad kan I lige gå ind og lige hilse for os. Det må I gerne. Det synes jeg faktisk, det er en god idé. Men i dag flytter mamma også selv på et billigere hotel. Faktisk et hotel, der kun koster 80 kroner per nat per person. Men glem ikke at like og subscribe, hvis I endnu ikke har gjort det. Og ellers ses vi altså bare i vores næste video. Vi ses. Skal vi gå nu? Ja, så kan du bare begynde at gå. Bare hvis du går til venstre, fordi nu gik jeg til højre. Ser det fedt ud, hvis vi bare bliver siddende? Ja. Jeg kan heller ikke blive siddende her for evigt. Nej, for så kommer vi jo ikke videre. Hej hej.